huset, der elsker vi mad. Og for mig, der handler mad og måltider om nærhed, om nysgerrighed, om faglighed og om evnen til at arbejde sammen mod et fælles mål. At arbejde med mad og måltider har jo været en spændende proces, fordi at vi meget ofte er i driften. Altså, vi laver mad, vi taler om mad, men vi glemmer nogle gange at stoppe op og reflektere over, hvad det er, vi laver. Er det godt nok, det vi har gang i? Er vi dygtige nok til at fortælle køkkens intentioner i forhold til maden? Vi laver mad fra bunden. Vi har et økologisk højt fokus. Og jeg vil gerne introducere jer i dag til madens rejse, som jo er en lang rejse fra køkken ud til vores beboere, til de rent faktisk har spist det. Vi satte fokus på her i køkkenet at anrette maden, så man rent faktisk kan se, hvordan maden den er tænkt. Blandt andet, at hvad er det for noget tilbehør, der skal til? Hvad er det for en ret, der skal spises først? Vi tænker meget i brugerinddragelse i forhold til, at vores beboere har været med til at vælge rent faktisk, hvad det er for en ret, de rigtig gerne vil have. Så vi har her på Dronning Anne Marie Centeret fokuseret rigtig meget på, at der er noget skriftligt materiale. Vi laver hver eneste dag en menuseddel over dagens varme måltid, som er meget penslet ud i forhold til ingredienser i de enkelte retter, og den er beskrevet i forhold til, hvordan man spiser maden. Hvad spiser man først? Er det den varme suppe, man spiser først? Og så er den penslet ud i forhold til ingredienserne. Derudover så har vi udviklet en smagsbakke med fire forskellige krydderier, noget olie og noget balsamico og noget hvidvinsedike, som er tænkt til at kunne være med til at stimulere den enkelte appetit og skærpe nysgerrighed omkring det, og måske selv at kunne forfine sin egen mad. Personalet på afdelingerne kommer ned i køkkenet cirka en halv time før, at maden den skal serveres, og bliver præsenteret for en smagstallerken. Og på smagstallerkenen har vi lagt komponenter frem, som passer i store træk til det, der hedder en småtspisende kost, som er en energitæt mad. På tallerkenen der ligger som det, som vi har tænkt, hører sammen. Så det her det er et hint til vores medarbejdere om, at sådan havde vi tænkt, at det passer sammen, og sådan ville være en rigtig god idé at anrette og fortælle om det. Madens rejse skulle rigtig, rigtig gerne slutte af med, at vi fortæller personalet om, at det er det her, der er tænkt, at det skal se sådan her ud, at det er sådan her, det skal anrettes. Det kan være med til at skærpe appetitten ved vores smagskrydderier, men i det hele taget, at maden den skal ned, hvor den er tiltænkt i maven, hvor den giver en god smag og en god næring. I forhold til værtskabet, så vil jeg sige, at der er rigtig mange medarbejdere, som gør det rigtig godt i huset, men at det er en individuel præstation. Så for mig og Susanne, for os, der er det en kulturændring i huset. I forhold til kunsten at servere, så er værtskab jo en svær opgave faktisk for personale. For mig der er det derfor vigtigt, at det ikke er kun er den enkeltes præstation, der skinner igennem, men at det er en kultur, vi har i huset. Flere af vores medarbejdere har været på kursus i Københavns Madhus omkring værtskab og omkring madens rejse. Jeg synes, det er rigtig godt i forhold til, at man får information direkte fra de faglige folk, som har med køkkenet at gøre. At der bliver fortalt, hvad det er, der skal serveres, og hvordan det skal anrettes. Det giver inspiration, information, som jeg så skal give videre og arbejde med videre til at levere det til at servere til beboerne. Måden at anrette maden på, det giver jo sådan bedre appetit, hvis det bliver anrettet rigtigt, med de rigtige farver og mængde og fordeling. Så altså, det giver bedre appetit, og dermed spiser man, kan man sige, mere. Ja, der er en god og positiv ændring. Altså, vi skal sørge for, at der er god stemning, der er ro, der er god belysning. Det, der skal til for at få en god social samvær, god mad, gode oplevelser, så det føles rigtigt. Så vi prøver at gøre alt for at, ligesom at skabe den harmoni omkring maden, så det bliver nydet
også dem, der er småt spisende, at de får lyst til at måske spise en lille smule mere. Og der bliver også snakket om maden i forhold til det retter, der bliver lavet. Og det fremkalder også nogle minder fra Kammeldag, nogle retter, bliver man snakket om det. Ja. Så det er en meget vigtig begivenhed, vigtig tid. Altså når vi spiser, så er det en vigtig, meget vigtig tidspunkt, som betyder meget for det hele, for alle beboerne. Jamen altså informationer, de giver bedre arbejdsmæssige rutiner, fordi vi kan bedre arbejde, vi kan bedre informere, og vi kan bedre svare på, hvad de er, vi spiser, hvordan de skal anrettes osv. Så er vi bedre klædt på til at håndtere opgaven, kan man sige. Så beboerne føler sig også mere, de får mere, altså bedre mad og bedre information, og man bliver bedre. Man kan altid blive bedre til tingene.